Så kommer vi frem til et kryds med 2 baner. Og når der er 2 baner, så må man jo godt tage den bane, der er den mest hensigtsmæssige bane. Normalt så vælger vi jo banerne fra højre af, da vi har højrekørsel i Danmark. Man benævner bane 1, altså den højre bane, med et 1-tal selvfølgelig, og bane 2, det er den, der ligger nu til venstre for mig. Jeg tager bane 1, fordi der ligger bare en ganske almindelig personbil foran mig. Det vil ikke være noget formål, at jeg skal ud og ligge bag ved den anden personbil og så accelerere om kap med den her personbil herinde. Det er ikke det, der er ideen i færdselsloven. Vi har 2 baner over krydset. Igen fletter de 2 baner her, hvor de biler er her nu. Det kan I se, at de fletter sammen, og så står der her, at hastighedsbegrænsningen ophører. Det vil sige, at der må være 80 km i timen. Nu flettede de 2 biler foran mig, og det gjorde de faktisk rigtig flot. Taxaen blev bagude. Han har dog lidt for lidt sikkerhedsafstand, men han blev i det mindste bagude, og han er godt nok utålmodig, ser det ud som om. Han ligger og sakser ud mod midterlinjen, og der må han selvfølgelig ikke gå ud over, fordi den er fuldoptrukken. Det er en spærrelinje. Det vil give ham et klip i kortet, hvis han kørte ud over den fuldoptrukne linje. Plus det selvfølgelig er farligt på den ene eller på den anden led, ellers ville man ikke have lavet den fuldoptrukne linje.